Velkommen til gudstjeneste her i Øby Kirke. Det er det 5. søndag efter påske. Og nu vil Roger fortælle, hvad præludiet er. Ja, præludiet denne gang, det er noget, jeg har for nylig indspillet sammen med Aileen Itani, som er mezzosopran, og Marianne Thompson Clement, som er fløjtenist, og vi synger og spiller den salme, det dufter lyse grønt af græs. Det er evangelisten Johannes, som skriver. Sådan talte Jesus, og han så op mod himlen og sagde, Fader, timen er kommet. Herliggør din søn, for at sønnen kan herliggøre dig, ligesom du har givet ham magt over alle mennesker, for at han kan give evigt liv til alle dem, du har givet ham. Og dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud,
og ham, du har udsendt, Jesus Kristus. Jeg har herliggjort dig på jorden ved at fuldføre den gerning, du har givet mig at gøre. Fader, herliggør mig nu hos dig med den herlighed, jeg havde hos dig, før verden var til. Jeg har åbenbaret dit navn for de mennesker, du gav mig fra verden. De var dine, og du gav dem til mig, og de har holdt fast ved mit ord. Nu forstår de, at alt, hvad du har givet mig, er fra dig. For de ord, du gav mig, har jeg givet dem, og de har taget imod dem, og de har i sandhed forstået, at jeg er udgået fra dig, og de er kommet til tro på, at det er dig, der har udsendt mig. Jeg beder for dem. Ikke for verden beder jeg, men for dem, du har givet mig. For de er dine. Alt mit er dit, og dit er mit. Og jeg er herliggjort i dem. Jeg er ikke længere i verden, men de er i verden, og jeg kommer til dig. Hellige Fader, hold dem fast ved dit navn, det du har givet mig, for at de kan være et, ligesom vi. Størst af alt er kærligheden, siger Paulus. Den tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. Den bærer ikke nag. Den heler det brudte. Den gør livet stort og varmt. Den siger ja, hvor retfærdigheden siger nej. Størst af alt er kærligheden. Den retfærdige vejer alt og dømmer. Samtidig så ville livet ende i kaos, hvis der ikke var retfærdighed til. Men retfærdigheden har sine grænser. Kærligheden derimod bryder grænser. Den baner vej, hvor retfærdigheden lukker af, bygger bro, hvor retfærdigheden har sat kløft. Livet ville være umuligt uden retfærdighed, men vi går til, hvis vi skulle leve af den alene. For størst af alt er jo kærligheden. Henrik Pontoppidan har fortalt en historie, der hedder Borgmester Hock og hans hustru. Den handler om en retskaffen borgmester, hvis kone altid kommer galt afsted. Hun har ikke hans faste karakter og høje moral. Han bebrejder hende hendes væsen, og han har altid ret. Så skal hun dø, og borgmesteren sidder afmålt og tilknappet hos hende ved hendes dødsleje. Det sidste hun gør, før hun dør, er, at hun vender sin hånd, så håndfladen ligger opad, for at han skal række hende sin hånd. Men borgmesteren havde ikke sans for dette livstegn, skriver Pontoppidan. Det var egentlig så lidt, der skulle til for at hele det brudte. Hans hånd i hendes. Det er egentlig så lidt, der skal til, før end det er godt at være til. Men det er ikke altid, at vi kan se det. For os er det ofte et spørgsmål om retfærdighed. Vi vil have vores ret,
koste hvad det vil, og vores kærlighed har ofte en grænse. Der må jo være måde med alt, og der er grænser for, hvad jeg vil finde mig i, siger vi. Hvordan kan Paulus så sige, at størst af alt er kærligheden, og at den aldrig hører op? Det er nok fordi, det ikke er vores kærlighed, der tales om. For den kærlighed, Paulus taler om, er Guds kærlighed. Sådan som vi møder den i Jesu liv og ordet om ham. Når Johannes skriver, så er det ikke altid lige nemt at forstå. Sproget er smukt, men også snørklet og kringlet. Teksten, som vi lige har hørt, kaldes Jesu ypperste præstlige bøn. Og i bønnen siger Jesus, dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham du har udsendt, Jesus Kristus. For evigt liv er at kende Gud gennem Jesus Kristus. Der er en magt, som er stærkere end alle andre magter. Der er et sted, hvor alle love, vi indretter tilværelsen efter, ikke gælder. Og det er der, hvor kærlighed bor. At høre den anden sige, jeg holder af dig, som du er, det giver os mod til at leve. Nu er det Gud, der siger det. Det er det, der hedder syndernes forladelse. Og det er det, han har stiftet sit rige på, og intet andet. For størst af alt er kærlighed. Og så skal vi synge sammen, og vi skal synge salme nummer 675. 675. Thank you.
bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlene, helliget vort dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Og så skal vi sammen synge nummer 334 i salmebogen.
Og så vil vi slutte vores gudstjeneste af, som vi plejer, med at Roger spiller et prostudium.